Tack för att du följde med. Lasse, vi kan altså ikke blive ved på denne her måde. Hvad er det problem, bedstefar? Ja, vi kommer løbende ind på arbejde på denne her måde. Folk tror jo, vi er tossede. Hvad er det, prøv at bevise? Jeg er lige så hurtig som dig. Alle ved, at jeg kan leve for dig. Du er vist ikke klar over, at jeg spiller fodbold på højt plan. Det er nok være rollatorfodbold, du spiller. Lasse, det her skal vi have afgjort med et kapløb, vi skal. Du kommer bare. Okay, hvor langt skal vi løbe? Det bestemmer du. En kilometer? 2 kilometer? Nej, 5 kilometer? 5 kilometer, det kan dine ben jo slet ikke klare, jo. Okay, så siger vi 10 kilometer. 10 kilometer, vi løber. Top. Og vinderen får håneretten til et morgenmøde. Det er bare i orden. Den vinder jeg, Lasse. Den vinder jeg. Den vinder jeg, Erik. Vi får se. Vi får se, hvem der vinder. Vi får se. Vi får se. I dag er det en vigtig dag. Det er dagen for det store generationsløb. Tror på Erik, vinder, går herover. Og dem, der tror på Lasse, vinder, går over til Lasse. Værsgo og stem! Hvor mange, der har stillet sig over på Lasse, og hvor mange, der har stillet sig over på Erik? Jeg er sgu meget ked af at sige dig, fordi jeg tror, det er holdt. Jeg satte på Lasse, fordi Lasse, han er ligesom et duracellbatteri. Det er lige meget, hvad det er jo. Og man løber, eller snakker, eller hvad fanden han laver, han bliver bare ved. Det er jo et generationsløb mellem ung og gammel. Og det kan godt være, at de unge har mange muskler og sådan noget. Men de gamle, de har hjernen. Lasse og Erik, så står vi her på Østerbro Stadion. Det gør vi jo, fordi vi skal se jer løbe. Er I topform? Ja, det synes jeg selv. Ja. Jeg har aldrig følt mig bedre. Hvad har I gjort med den her dag? Altså, jeg har trænet op til den her dag og løbet skoven tynd og langs strandene på Nordsjælland. Jeg er i topform. Færdig. Der er slet ikke nogen tvivl. Det er Lasse, der vinder. Gør Lasse. Lasse, han har jo helt frisk kød. Ja, det hænger jo lidt, det kunne man se der. Det gør Lasse, sgu da. Hvorfor? Fordi Lasse, han løber sgu da stærkere end Erik, mand. Men de der pensionistben, Erik, han render rundt med, mand. Nej. Tak. Det gør Erik, han er simpelthen så hurtig i kort bukser, så der er ikke nogen tvivl om det. Erik er en sikker vinder. Jeg tror på sejhed. Erfaring. Det gør den gamle. Ja, det går godt. Der er lidt tekniske problemer med skoene derhenne, men det er, når man passer nogle fancy sko. Så hvis man bare tager nogle almindelige tennissko, så går det lige meget. Lasse, han brænder krudtet af måske. Det gør de unge tit hurtigt. Hey,
Jeg ved ikke, hvem jeg tror på, men jeg håber på Erik. Også gammel, vi må holde sammen. Lasse, jeg synes, du er lidt sent på den. Hvad med at komme i gang? Lasse, der gammel vil du hellere gå. Hov. Man har visse privilegier, når man har vundet 10 km, Lasse. Og hvis du ikke vil hånes her til morgen, så skal du ikke kalde mig gamle mere. Habis? Stand up, boss. Stand up, boss. Lad os så komme ind. Det er godt. Oh.